Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi simpelthen nogle games, og der kommer det her fine, fine skin, Harley Quinn, som mest er, ja, det er det DC Batman-ting, længe. Jeg simpelthen købte det her bundle, og fik man to big axes, og så det her skin. Der er ikke noget backbling med, det er lidt mærkeligt, men der er to styles, så det er faktisk meget pæn skin, jeg kan godt lide det. Lidt anderledes. It's very nice. Og så der er simpelthen de to styles. Den anden, det er, jeg mangler den der. Mangler lige godt før damage med pickaxe, men ja, ja, det kan man altid få. Det er ikke så vigtigt lige nu her. Han spiller lidt sammen, eller spiller lidt med, sammen med Saki og Isko. Først der spillede vi lidt, før det fik, altså vi sad sådan ret sent og spillede, sådan klokken 12 om natten sad vi. Spillede en times tid først, hvor der ikke var det her skin, fordi ja, det var ikke kommet i shop endnu. Men det kom så efter, og så spillede lidt med det også. Og det endte, ja, akavet. Jeg sad fast i tre, døde, kom på anden pladsen. Det kan jeg få at se. Lad os komme i gang. Det er discount-udgaven. det I skulle komme til at rocke efter klokken 1. Der kommer der en ny skin i shoppen fra hende, der er Harley Quinn, eller hvad hun hedder. Og Batman. Tror jeg, det er ikke Batman, hun er med i. Harley Quinn, hun er med Joker. Det er Joker. Hun er Suicide Squad noget, har du ikke sagt. Ja, Suicide Squad, men hun er fra Joker, ikke? Ja, Joker. Som, er Jokeren, nej, han, men, han er... Er Joker også med i Batman? Ja, jeg tror, ja, der var noget. Der er et eller andet connection. Hun er fra Joker-filmen, er det ikke? Jo, en ny film. Altså, ja. Den der person. Ja, altså, jeg tror også, det er noget sådan, i Batman-universet på en eller anden måde. Hvorfor er der ikke nogen huset? Hvorfor er der ikke nogen fancy? Klarer alle de der challenges. Skal man det? Ja, den er i tre stages. Stage 1, der skulle man gøre det få gange. To gange, tror jeg. Men så både stage 2 og stage 3, der skal man gøre det 10 gange hver. Det er jo ikke, jeg tror ikke, det er så slemt. Okay. Ej, du kommer til at skal spille nogle en del games. Efter, i stedet for at gå efter at dræbe folk. Det er, ja, men stadigvæk. Men det er bare holdet, der skal gøre det, ikke? Nej, det er dig. Det er en selv? Ja. Det er derfor, det er meget. Ellers... Det er da svært at defuse. Så skal de andre jo ligesom gøre noget. Ja, ja. Men det er bare det ene eller det. Altså, lige må finde af dem, du gør, men du skal bare gøre det så mange gange. Det... Ja, det tager lidt tid. Og med det tager lidt tid, så betyder det, at du allerede har gjort det, eller? Nej, jeg er ved stage 3. Det lyder bare som om, du allerede havde gjort det sådan, det tager lidt tid. Det tog noget tid at komme til stage 3, kan jeg sige. Oh. Men man kan godt party assisten, ikke? Jo, det kan man godt. Han er nok. Var der en til? Ja, han er en RPG, han ramte ikke. Haha, kidnappet. Han er lidt rigtig low. Okay, lige på forsvandt han var. Det er venstre, ikke? Pickaxe! Der lå strikkerne. Jo, det er ret, ja. Ja, men han er healet. Okay, han er smule sådan der. Han har en ram 110. Bare lige pas på bagfra os nu, så. Ja. Prøv at vide, for alt hvis det gør mere. Der er en stor lille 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 lille. En nok. Der står en oppe i omgang. Årh, jeg har sådan en bøvs til at sidde fast i halsen. Det er altid dejligt. Ja, det elsker det. Ej, det er dejligt. Det kan jo ikke fake boobs. Nej, jeg får mærke, den sidder i min hals. For helvede, kunde. Den sagde, jeg får mærke, den sidder i min hals. Hvordan klarede du dig ikke hjemme i folkeskolen, så du kan fake boobs? Ja, og ham der ikke havde nogen venner, så... ja, det ved jeg ikke, det er aldrig lige land. Det er træt. Nej. Nej, I skulle være en mand. Jeg skulle være en anden. Ja, det er det, der sker, når man ikke er en mand. Men han fik et hit ind på mig, før jeg fik... Jeg tror... Han var foran fra start af, jeg tror. Så stort kvinde var dernede og... Og træne ud. Der kommer en, der dræber dig. Der kunne ikke... Det var... Der skulle ikke meget tiltro til holdet. Nej... Jeg kan ikke rigtig match til det her. Jeg er to. Er to nede okay. Han er skjold. Okay. Jeg havde lyst til det. Han har 1 HP. Hvor døde du, i tanken eller ind i huset? Jeg døde lige ved. Han har 20 HP om jer. Oh my god. Jeg går over en af hans bokser med, så bliver han rigtig glad for. Der kommer et helt andet hold. Bare kan jeg bare vide, om der er under dig. Men han nok. Jeg har ingen match. Giv mig match. Du skal sidde fast i træer. Jeg har ikke noget match. Nice. Ja, så kommer det andet hold lige på et dårligt tidspunkt. Ja, lidt.
Det ene hold er dødt. Ja. Han er nok kommet nu. En ved jeg en bus. Egentlig. Oh fuck. Der er ikke en match. Det var skuffet der. Det er rigtig skuffet der. Der er en nok her. Der er ikke blevet match. Jeg så også lige med, at vi kan få et easy win her, og så er der sgu skinne det. Yes. Big pump. Det kunne være meget lækkert. En AUG. Går du ind og så farmer alt til fuld match her, Isco? Ja. Yeah. Okay. Åh, okay. Kiste. Oh. Jeg kan ikke finde noget lige, så jeg var efter match. What the... Der er ham lige en dag fra før. Åh, jeg hører laser røven. Ret, det er der laser røven. Yes. Det er en, der er low. Der er to, tre ned på mig eller sådan noget. Jeg har ikke sådan. Jeg tror, der er to hold. Det er en nok, ret til dig. En nok her også. Hun er oppe med mig nu, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er skaldet en fodboldspiller her. Ja, jeg tror, det er den sidste. Low. To iskos kort. Så. Så forresten, de der leaked skins, der er, der kom her, ja, med sidste update. Der er en af skinsene, som har en suppressed SMG i hånden, ligner det. Så det kan jo godt betyde, at det kommer tilbage. Ah. Sådan, næste gang, der kommer en update. Det er en konspirationsteorie. Ja, men der er sådan, står man i hånden. Jeg ved godt, sidste gang, der var en, der stod med en heavy shotgun i hånden, så troede jeg også, at det kom tilbage. Har der ikke været inde på et tidspunkt? Jo, jo. Jo, okay, så kan de jo bare have brugt den, som den har været ikke spillet før. Den ligner, den er remodelet. Jeg tror, man kan sidegrade den. Så ja, det er også det. Jeg tror, den ligner også en remodel af den. Så. Peek mig igen, altså. Hold styr. Der er en, der laser den kommet ud fra mig. Nå, okay. Ramt igen, så er den boks her. Der er en lige ved dig. Han er low. Nice. Det er der kommer ned. Han er skaldet. Han er ramt hvid. En til der kommer ned. Han er skjold. Så det samme med, han er bare skjold for at daze, altså. Han er død. Nice. Tag lige Isco med her. Carry me. Carry me. Carry my na. Poke up his. Okay, jeg tager lige Isco i busken her. Det lyder lidt frækt, men det er ikke som det lyder. Det er ikke som det lyder. Wow. Det er ikke som det lyder. De har ikke set mig endnu. Nej, de har set mig. De står og skyder mig. Okay, hvad står der de andre til gengæld? Men ingen har rigtig low. Jeg kan godt bruge en trap. Okay, den anden er low. Den anden er low. Jeg vil læse rigtig meget af dem over side. Dem foran mig, de har slet ikke set mig stadigvæk. Sådan RPG, så er det lort. Ja. Okay, au. Det er også lort. Der har laser han nu. Jeg lykker så højere. Han er nok. Get. Fakt. En mere, der prøver at komme op. Ja, han er død, ham der. Han prøver at bygge ned for at redde ham. Han er headshot 70. Kæft, jeg skaler lige nu. Han ramte 100. Jeg skal ikke med igen. Der er en tilbage, han ramte 100. Jeg synes, jeg lige kunne have beskyttet hos køne. Ja, men det er også det, jeg gjorde ved at skyde. Han er ikke med skjold stadigvæk, han popper bare minis. Nej, Isco, det var ikke... Det var ikke lige den RPG, vi skulle bruge. Men det var det, vi endelig kunne bruge. Næsten perfekt timing, lige 2 minutter for sen. Fanden, han lurer med den flopper, den spiser han ikke, den lille svinehund. Hvor der, man bliver lasert. Han er vegetar, det kan jo ikke hans skyld. Jeg gider heller ikke gå og spise det der. Ui, klokken er 1.02. Ja, men det er det. Det er det, jeg siger, det er næsten rigtig godt timet. Hvad tid kommer den der? Den er der nu. Klokken 1. Harley Quinn. Get hat. Oh, der er et bundle. Og der får man det hele. Ah, det bliver det bliver et bundle. Gider man det? Gider man egentlig det? Altså, jeg har tænkt mig at købe både pickaxen og skinnet alligevel. Så får jeg bare en gratis pickax med. Og spare på den pickax, jeg tænker mig at købe, tror jeg. Hvad kostede baseballbattet? Okay, det kostede 2. Okay, fuck it! Det koster 800. Ja, det er det. Så det er faktisk...
Det er faktisk billigt. Ja, jeg har valgt. Ja. Skal jeg kraftede med her? Nu må jeg bare skal bankes med det er sådan, jeg kan godt lide det her blandt pickaxe her. Den er, meget, den er ikke så stor. Den er meget nice. Hvad var det egentlig? Man skulle nogle challenges. Vi skal komme i top 30 rangen, det er bredt svært. Og så skal vi pickaxe folk og hit weak points. Jeg skal måske tage party assist på den med... med pickaxe. Oh, men er det bare den nye style? Den anden style ting, ja. Okay. Starter man ikke med at være top 30 næsten? Jo, det jo. I hvert fald i squat, så jo. Jo, det er jo. Mindre er nogen, der solo-squatter. Ja, det er rigtigt. Lama, I see you. Kom og smag på mit bat. Det er faktisk som at slå sådan en faste lavnstøn. Hvad sker der for dig i dag? Det er fordi jeg... Jeg har bare stikket battet i den lame, og så er det. Det skal jeg. Så er der intet galt i? Nej. Han fik han sin væg først try. Han får min væg først try. Hvor elsker at se det. Okay. Det kan være, jeg lige lander på den. Det var det. Nice. Okay. Men hende har jeg lyst til at samle op. En til. Års. Du. Nice. Hvad har man nædet? Tøj, Isko. Yay. Så gad I ikke carry mig længere, hva'? Jeg tænker, det er sjovt at være med, er det ikke? Det er nok. Så nu er det også hyggeligt til at ligge i lommen. Men, har I dræbt dem alle sammen? Ja. Der ligger også en big pump, jeg kan mærke det. Nej, det gør det ikke. Der ligger en P90. Ja. I er droppet? Ja. Vi ved alle sammen, at der ligger en sniper. Heller ikke dårlig bud. Så tager jeg en, så siger jeg en AUG. Det var en AUG. Ui. Men der var kun jeg lille. Sagde det efter. Nej, jeg sagde det faktisk lidt før. Klassisk kylling. Wow. Min hacker. Ja, den er faktisk dum. Jeg tog den her, for den er sådan lidt blå og rød. Men det, jeg har ikke lige den der. Okay. Vi er lige ved at lave showcase her. Og så... Der vil jeg lige opgradere min kompning, jeg går ikke fight her. Okay, hvorfor? Okay, du er ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker mere. Jeg satte bare en masse trap, til vi ikke ramte nogen af dem, og jeg havde ikke skudt min SMG, og... Holy shit! Det var kaotisk, det der, synes jeg. Han stod ned efter for at finish mig. Jamen, der, ja, men det tror jeg, de får lov til. Ja, der er 1 HP. Han har 20. Don't. Han er død. Nice. Gæld en maniac, altså. Han løber bare så små bananates over, hvorfor finish mig? Jamen, det er hans første kill længe, Isko. Han vil meget gerne have det kill. Jeg er flippet om den ene. Han er hvid. Ingen skaldet, Harley Quinn. Nok. Amen, der er en på mig mere. Amen. Men Shit. Ej, sgu være rolig. Jeg har din bandagegun. Den må du gerne få igen. Orker jeg løb hele vejen over til den? Lad mig der. Okay, ro på risket. Nej, men den er lang væk, og vi skal lidt den anden vej. Ja, der er et launch party, og så launcher jeg tilbage igen. Det er rigtig godt. Det er sgu et big nerf. Der er to personer, der står på den anden side derovre, der bare står helt stille. Der er ikke noget launch, og jeg rammer ingenting. Jeg kan... Der er sådan nogen, løber lige... til mig. Jeg sidder bare inde i en busk lige nu, det er lidt bange, hvad jeg siger. Der er muligvis tre mand, der står under skud efter mig. Oh, en om 116. Ja, de er på mig, ikke? Jeg skal fortælle. Så er det ikke... Okay, så er det andet hold, okay. Jeg kan snipe et andet hold. Jeg tror, der er tre hold her. Det er hvor hyggeligt. Ja. Kan du nå, I skal score? Jeg er langt væk. Så er det mit job. Der er hun lige på mig nu. Og de har en APG. Min shotgun skader ingenting, du elsker at se det. Jeg tror ikke, de
stor fan af det move, jeg lige lavede der. Åh, han... Oh my god. Så var han skadet 30... To. Get fucked. Get double fucked. Der kommer en vej til nogen, der bliver triple fucked. Han er også rigtig glad for, at han lige pikker ham der. Ja, og der kommer RPG, den ramte sig ikke heldigvis. Hvad holder du med dem, eller holder du med djævlen der? Nej, men jeg tilviser ham. Ja, prøver du at redde den. Ja, ja. Der holder han bare med djævlen. Fucking satanist. Ja. Så hedder det ikke satanist? Hvad sagde jeg? Sagde du ikke satanist som julemand? Nej. Gør du ikke sådan, hørte jeg det? Okay, nej. Jeg er du. Det, for det er der også, jeg tror på julemanden. Jeg er santanist, jeg tror på julemanden. Hvad blev du sgu nat? Ja, okay, det var ikke bare mig, der skulle sådan ned, okay. Nej, det går ikke til at skrive. Vi skal det eneste, jeg fik, var en shotgun, og jeg kunne ikke løbe nogen sted hen. Og der er muligvis tre mand, der er på vej over. Fucking, jeg kan ikke lige få dig lige nu, Isko. Ja. De tre mænd, der var hoppet hen for at føre mig. Ja. Det er det første kill, de nogensinde har fået dem der. Fuck, der er mange. Spørgsmålet, om de stadig er der, Isko, om de er smidt ud. Ja, de er over for mig, mange af dem. Jeg er langt på dem. Sønne, han ligger dem bare lige. Is. Jeg har det med. Okay, Kønne Vang, tager du lige tre personer ud, uden at få damage? Fordi de ramte ikke særlig godt. Kun på dig, for du ikke byggede. Jeg havde ikke nogen med. Åh. Jeg nokkede helt øverst. Jamen, hvordan har han skalet hernede? Nok det også. Nice. Der på vej op i... på tomme taget der. Booming. Laser 1 HP! Pickaxe kill! Oh. Kom her! Wow. Det var med pickaxen. Der fik jeg lige 20 damage. Easy. Ja, spændende, men jeg skal være en sukkerfar. Daddy cool. Jeg kan ikke masse til det her, men... Han skaldede ham, ja. Han timeoutede. Det er jo heldigt. Der er en eller anden, der bare står i luften. Ja, det var... Ja, der er en timeout. Han skaldede ham, eller for dig. Nice. Jeg vil lige have DDoS på midfight, det kan jeg sgu godt lide. If you can't beat them, okay, DDoS them. Ej, det var lidt mærkeligt. Og der er flere af dem, der timeoutede. Ja. Spillede sikkert på samme internet. Så der med sådan en telefon, så er der bare ikke mere data. Åh, ja. Åh, en af, jeg havde lige nokket det ting under ham, og så står han bare i luften, og så var sådan, hvad? Det er magi, sgu. Ja, der er mere. Der er en lame. Jamen, det ville ikke være et spil uden lama. Jeg ser også bare at gå den modsatte vej. Det kan man godt sige. Okay, de ser ikke... Jeg er en RPG, men de ser ikke synderligt vanvittigt god ud overhovedet, men... Åh, vi er død. Nej, jeg ved ikke. Okay. Ja, han har kan der controller om den over, så der. Han bygger op over mig. Han hopper igennem flåden her. Hvor er trappen? Det kan sgu han ikke. Hvor han er launch? Han... Det er også uheldigt. Hvor langt ned? Okay, de laser bare. Skide godt. Ja, okay. Hvor han kigger op og laser. Ja. Der står sgu da nogen.
30! Oh my god, det er en lille pump, jeg har. Hvordan skal den 30? Ja, det må man sige. Det her, det opdager jeg aldrig. Prøv den ikke, prøv jeg ikke lov til. Nej. Her, hun er tilbage. Oh fuck. Yeah. Jeg hader simpelthen at spille med controlspillere. Det er altså alt det her. Nå, jeg er ikke en mere. Der er ikke nogen ekstra mats. Nope. De har bare alt det her. Okay. Mats? Ja, lidt. Åh, fuck. Åh, fuck. This is scuffed. Very scuffed. No, there we go. Ja. Yeah. Åh, oh, jeg tror jeg er alene mod 4. Fucking hell. Nej. Måske. Nu er jeg alene mod 3, tror jeg. Og jeg er i 3, den ikke... Oh my god. Det er skuffet, ja. Jeg fik edit, fordi jeg var fucking 3. Nej. Åh, oh, jeg hader 3, ej, det er spil. Der er en lille venter på dig. Ja. Åh, jeg kan komme ud for dig. Fucking 3! Jeg hader at se den.